Velkommen hos Bagger Låse og Alarm. Vi er ISO 9001 certificeret låse, alarm og videoinstallatør, og det sikrer vores kunder en høj kvalitet. Vi beskæftiger i dag mere end 30 medarbejdere, og gennem vores partnernetværk i Låsegruppen Danmark, så tilbyder vi en landsdækkende låseservice. Jeg hedder Mads Holmen. Jeg er salgschef hos Bagger Låse og Alarm. I denne video vil jeg præsentere Salto adgangskontrol, som vi har installeret hos store og små virksomheder. Vi har en lang referenceliste fra blandt andet plejesektoren, hvor psykiatriske hospitaler og misbrugscentre, ældrecentre og handicapinstitutioner nyder godt af Salto. Vi har monteret Salto på rådhuse, og i flere kommuner har vi Salto-installationer på idrætshallerne, så bemandingen uden for åbningstid kan skæres ned. Et væld af skoler og boligselskaber landet over har glædet sig over vores Salto-installationer og Saltos brugervenlige software, hvor bortkomne nøgler nemt kodes ud af systemet. Blot ved få klik med musen. Salto er også genial til den almindelige virksomhed, til idrætsforeningen eller til motionscentret, som gerne vil kunne begrænse adgangen elektronisk eller tidsstyre dørene, eller måske endda have en hændelseslog fra døren, hvor det tydeligt fremgår, hvem som har åbnet døren og hvornår. Det er nemt, det er brugervenligt, og det er kabelfrit og til markedets mest attraktive priser. Lad mig nu præsentere Salto og vise, hvordan systemet fungerer. Salto har udviklet en helt ny teknologi til adgangskontrol, som kaldes Salto Virtuelt Netværk. Verden over er 100.000 af låse blevet udstyret med denne teknologi, og i Danmark er produktet på vej til at overtage førerrollen på markedet for adgangskontrol. Ideen er faktisk meget enkel. Vi opbygger simpelthen et net af standalone døre, som helt uden brug af kabler sender oplysninger rundt imellem hinanden, båret på brugernes brikker eller kort. Ved enkelte døre, som anvendes ofte, det vil sige hoveddøre, personaleindgange eller lignende, laver vi ved hjælp af den eksisterende netværksinstallation i bygningen et opdateringspunkt, et såkaldt hotspot, hvor brugernes kort kan aflevere oplysninger fra standalone-dørene. Det er oplysninger, som automatisk er blevet lagret på kortet på brugerens færd gennem bygningen. Og brugerændringer fra softwaren kan overføres til kortene og derefter bringes ud til standalone-dørene. I stedet for at lægge alle adgangskontroldata på en standalone lås, hvilket kræver, at jeg skal rundt til alle døre, hver gang jeg vil tilføje en bruger, eller slette en bruger, eller lave ændringer af nogen art, så fik Salto den idé at lægge alle disse informationer på et krypteret Salto-kort, som så igen kunne blive opdateret overalt i bygningen via det, som vi kalder et Salto Hotspot. Virksomheder som T-Mobile og Heathrow Lufthavn har besluttet, at det er vejen frem, at det er løsningen for deres standalone adgangskontrol. Lad mig vise dig ved hjælp af et eksempel, hvad vi kan gøre for dig, og hvordan det fungerer. Du har netop mødt Sara. Sara har netop opdateret sit kort på det, som vi kalder et Salto Hotspot. Sara tror, at hun blot har åbnet døren med sit kort. Og det er det vigtigste for hende. Vi gjorde en hel del mere ved hendes kort. For det første er hendes kort blevet valideret til endnu 24 timers brug. Det vi normalt gør, er, at vi holder en relativt kort valideringstid, det vil sige en udløbsdato på disse kort. Så hvis kortet bortkommer, så slettes det omgående. Det har ingen betydning, hvor lang tid du er væk. Så snart du kommer tilbage til et hotspot, og du stadig er en godkendt bruger, så får kortet adgang igen. Noget andet, som vi gjorde, er, at vi opdaterede hendes kort med en ny adgang. Sara har et møde kl. 11 i et mødelokale, som hun normalt ikke har adgang til. Nu har vi lagt adgangsretten til det mødelokale ned på hendes kort. Og sidst, men ikke mindst, Michael mistede sit kort i går, og vi vil være sikre på, at dette kort slettes i alle standalone-dørene, uden at vi bliver nødt til at gå rundt til alle dørene. Så det vi netop gjorde, er, at vi lagde en oplysning om Michaels slettede kort på Saras kort. Lad os nu følge Sara videre rundt i bygningen. Nu går Sara ind på sit eget kontor. Hun åbnede simpelthen døren ved at præsentere sit Salto-kort på Salto-læseren. En simpel handling for hende, men vi har gjort meget mere. Hvis denne Salto dørlæser havde haft lav batteristatus,
så ville vi have vidst det, for denne information ville være blevet overført fra Salto dørlæseren og over på kortet, for så senere at blive overført til softwaren ved et af vores Salto hotspots. Vi har også lagt en oplysning på Saras kort om, at hun har åbnet døren til sit kontor på dette klokkeslæt på denne dato. Så vi opbygger det, som vi kalder en hændelsesrapport, det vil sige en logfil på kortet. Så uden at vi bliver nødt til at gå ud til dørene, ved vi, hvor alle har været på et hvilket som helst tidspunkt. Nu skal Sara til møde. Hun har normalt ikke adgang til mødelokalet, men som vi så tidligere på morgenen, har vores Salto hotspot givet hende midlertidigt adgang. Blot for nogle få timer. Men på samme tid overfører hun nu fra kortet til standalone-læseren på døren, at Michaels kort skal slettes fra systemet. Så dette er en meget intelligent brug af Saras færden i bygningen. Dette kalder vi et virtuelt netværk. Sara er lige gået på frokostpause. For hende endnu en automatisk og simpel handling. Vis kortet, døren åbner og så afsted. For os er dette tidspunktet, hvor vi slutter ringen. Her viser hun kortet ved et Salto hotspot. Mange ting er sket igen. Jeg vil vise dig ved hjælp af softwaren, hvad der egentlig sker her. Sara har hele dagen samlet logfiler, uden at vide det, blot ved at åbne standalone Salto dør. Alle disse logfiler kan du nu se i softwaren, næsten i real time. På samme tid vil oplysninger om lavt batteri på en standalone dør nu være overført til din software. Så servicelederen har al den tid, han skal bruge inden for de næste par dage til at gå ud til døren og skifte batterierne. Hvis der i løbet af dagen var udført en ændring i Saras låseplan, ville denne oplysning nu være blevet overført til Saras Salto-kort. Og der er andre ting. En anden person, Michael, havde jo mistet sit kort. Dette kort er nu blacklistet, og oplysningen er lagt på Saras kort. Alle disse ting kan styres med softwaren til Saltos virtuelle netværk. En software, som er meget brugervenlig. Du kan få den i en SQL-version, og du kan lægge den på dit netværk. Men den vigtigste ting er, Salto sætter dig i stand til at styre tusinder af døre og tusinder af brugere, uden at du bliver nødt til at gå ud til alle dørene i bygningen. Og via hotspots kan du også ændre tidsskemaer på de døre, som er forbundet til din software ved hjælp af din netværksinstallation. De ændres her og nu, og du kan endda foretage en nødåbning på dørene. For et kort øjeblik vender vi blikket mod en af vores Salto-installationer. Et plejecenter. Forestil dig blot mere end 120 døre, hundredvis af brugere og 3 Salto hotspots. Den eneste måde, hvorpå de kan styre alt dette inden for et realistisk budget, er ved at bruge de intelligente funktioner i Saltos virtuelle netværk. Nu kender du Salto adgangskontrol. Hvis du vil vide mere om, hvad Salto og de smarte løsninger kan gøre for dig, ja, så ring blot 70 20 21 12 eller send en mail, og så vil en af vores Salto-specialister kigge forbi og vise dig live, hvad Salto kan gøre for dig. Jeg glæder mig til, at vores næste Salto-installation må blive hos dig.